Sådan der, så skal der være noget glas af i midten. Nu skal jeg lige se, om jeg har stadigvæk min workbench. Min workbench er her, så jeg vil placere den her, fordi at her og her skal der være en kiste, der skal være furnace der. Så kan der være furnace resten af vejen, fordi det kan jeg i hvert fald bruge mest af, så jeg laver lige 2 furnace. Hot topic! Så laver jeg også lige nogle kister. Jeg elsker bare den animation. Hvis det er nat her, det er det sgu. Det ligner det ikke, fordi det er så kraftigt. Der er så kraftig belysning. Sådan der, så laver vi lige en furnace der og en furnace der. Så kan vi også lige have en furnace der, når vi har fået nok til en furnace der. Hvilket vi ikke har. Så, Jeg kan se zombie og... Jeg kan dog ikke se nogen endermænd. Det er så fedt at se endermænd lige nu. Jeg har i hvert fald sukkerrør. I mit pre-release af 1.8, der havde jeg så mange sukkerrør, jeg plantede dem helt rundt omkring øen, som jeg ikke engang er blevet færdig med. Det er utroligt, det vokser så stærkt. Men ja, lad mig lige lave et lille roof her. Som jeg sikkert ikke har nok. Jeg har ikke nok træ, så jeg er nødt til at overleve her. God damn it. Nå, det ser ud til, at jeg er nødt til at overleve. Mens jeg venter, så kan jeg lige snuppe noget af det her. Cookies! Det er dog ikke kager. Det er ikke smag her. Har jeg træ? Nej, har jeg træ overhovedet? Nej, jeg har sgu da have. Damn it. Så skal jeg nok lige snuppe det her så. Og det her. Jeg er nødt til at bruge 2 stykker træ, så jeg kan lave nogle fakler. Se lige der, månen er allerede over. Super. Sådan der. Nej, ja, vi kan det sådan. Godt så. Hvordan skal vi lave det her? Jeg tror, det skal være her og her skal det være. Nu er jeg lidt i tvivl. Jo, der skal der være vinduer også. Der. Der skal der være et. Der skal der være et. Og så skal det være det samme sådan her ved. Sådan, og så skal det også være her. Nej, her skal det bare være glas. Sådan der. Her skal det være fuldt af glas. Har jeg noget til... Nej, jeg har ikke engang noget som helst... Nå, jeg har nok det en skovl. Nej, det har jeg sgu heller ikke. Tis! Nå, så finder jeg bare noget mere træ af det her. Jeg er bare så grøn, jeg genbruger. Det er bare så dejligt. Det kunne ikke lyde mere feminint. Nå, men lad os lave en shovel. Så kan jeg slå nogle kyllinger. Eller høns, hvad var det? Sådan, nu har jeg en skøl. Så du lige det? De kom bare ud i det blå. Okay, det er lidt farligt det her. Det er meget farligt. Woo! Jeg kan i hvert fald se, at mit hus er lyst op. Der er nogen herinde. 2 sekunder, jeg skal lige stoppe med at optage. Okay, jeg er tilbage. Jeg kan lige snappe med min mor, fordi hun spurgte, om der var nogen herinde. Fordi jeg snakker til en mikrofon. Fordi nogle gange, så var min mand Martin, vi går herhen nogle gange. Uden min mor ved det. Selvom det er helt okay med hende. Okay, lad os lige smelte det her. Nej, jeg vil ikke have alt. Giv mig det der. Og så også lige der. Sådan. Så smelter det. Så vi kan lave nogle vinduer. Så skal vi også lave det her. Jeg har faktisk kun lige til gulvet. Så mens det smelter. Jeg skal mene svært, det kunne man blokere. Oh my god, creeper efter mig. Jeg vil gerne se eksplosionen. Så lige det er shockwaves. Oh my god, skal det lidt. Nej, jeg vil ikke. Hop, kritisk skade. Kritisk skade. Giv mig dit lort. Du havde ikke noget. Jo. Hvad med dit experience? Jeg troede det. Nå, pyt med det. Så er fordi den sprang det der op, fordi det er i luften, så kan jeg få alt det sammen. Forresten, folkens, hvis I gerne vil se mere af det her,
så bare skriv i kommentarerne, om vi vil se mere. Medmindre det naturligvis er meget kedeligt. Ellers så kan jeg bare spørge nogle af mine venner, måske ham der Alex, måske Alex Gameplay og Emil, om de måske kunne være med. Så det måske ikke kunne blive så kedeligt, fordi de skulle være sjove fyre. Jeg annoterer deres link. Jeg annoterer et link. Nej, ved du hvad? Nej, jeg sætter deres link i min description. Alex Gameplay og Luma Gameplay, det er i. De link til deres YouTube channels er i min description, så yes. Det var hurtigt. Kun lige 80 sekunder. Der er 16 stykker, det er lige nok til mit gulv. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Super. Nu har jeg så lige 53 andre stykker. Deler jeg lige op. Sådan. Godt så. Jeg næsten gøre det. Så må jeg lige se, om jeg kan finde noget mere træ. Solnedgang er bare så kraftig. Der er en zombie. Der er zombier. Jeg har ikke fundet en enderman endnu. Det er bare så Hvorfor er der så mange sukkerrør? Det er da utroligt. Der er så mange sukkerrør. Jeg kommer til at lave massevis af kage. For jeg elsker bare kage. Men nu vil jeg lige lave nogle værktøjer ud af sten, fordi af en eller anden grund så... Ja, så gik det ikke så godt, da jeg skulle forsøge at lave værktøjer ud af sten. Jeg lavede kun furnace, og så... Her er der lige... Det er nok til alle værktøjer. You've got no idea how dangerous the copyrights infringement is. Du må hellere være med at synge den her sang, fordi det bliver sikkert sagsøgt for copyright infringement, så det er ikke så dejligt. Men lige lader lidt feng shui ud af det her. Sådan her. En eksplosion kan lige pludselig blive til noget rigtig, rigtig smukt. Nå, 2 sekunder. What? Nej, hvad er det smukt? 2 sekunder. Smukt. Jeg håber, I så mod til det her, fordi jeg elsker bare feng shui. Så er Minecraft. Også Terraria. Jeg spiller Terraria. Jeg ved bare ikke, om jeg skal lave noget playthrough i det. Playthrough. Betaler igennem. Nå, bøger det. Ja, sådan feng shui. Styre for vildt, synes jeg. Okay, hvor langt er det kommet? Det vil jeg ikke lige tjekke nu, fordi at jeg skal finde noget... 2 sekunder. Jeg har i hvert fald nok til en økse. Der er så meget at lave. Der er så meget at lave. Det er også fordi, jeg ikke er nok træ. Så jeg siger, at jeg stopper med at optage den her del af Minecraft. Eller Minecraft. Som min ven kalder det. Når at jeg har fået træ til taget. Nok træ til taget. Og så også nok træ til alle andre værktøjer. Så efter jeg har gjort det, så står jeg med at optage den her del, og så må I hellere abonnere til min gaming-kanal. For at, ja, jeg vil lave noget andet gameplay. Det bliver ikke så meget gameplay dog, fordi jeg ved ikke, der er nok spil til min Mac. Jeg har dog Half-Life og alt muligt andet. Jeg vil så indtil videre spille på Minecraft og Terraria video, hvis det er det. Så ja, jeg skal lige have... Hvad fanden kom det skelet fra? Det er sgu da dag! Jeg vil have noget porkchop. Hvorfor er det porkchop? Nå, pip det. Jeg vil have noget bøf. Kør de større. De smider mere bøf. Kør smider bøf nu, faktisk. Så. Og de smider nok 3 stykker, cirka 3 stykker. Ja, det gør de sgu. 3 stykker og det der så. Nu er jeg kører faktisk meget mere værd end grise. Det ligner bare smart, der er så mange undervandshuler her. Jeg har dog lagt mærke til, at det er lidt nemmere at se under vandet. Se der. Det er en blanding af en regnskovstræ og et normalt træ, som du kan se der. Mærkeligt, synes jeg. That's fascinating. Jeg vil ønske, at jeg også kunne optage noget sport gameplay, men det er jo bare kun beregnet til min PC.
Hvilket ikke er så godt, fordi lige nu spiller jeg på min Mac. Jeg ved ikke, om I kan se det, men... Pyt med det. Jeg beskærer det bare, så jeg ikke kan se det der dernede. Måske lige få et lille hint. Og nu skal jeg mene, jeg har nok til mit tag. Ja, ikke mit tag, bare mit tag. Vi skal bare lige høste lidt. Er det jern her et sted? Nej, der er ikke jern. Så næste episode, tror jeg var optage noget huleudforskning. Jeg er også nødt til at få fat i en seng. Men ja, pyt med det. Ja, jeg må have i hvert fald. Jeg skal i hvert fald have en seng. Jeg har allerede været søvnløs i en hel Minecraft-dag. Nam, nam, nam. Der er den der mærkelige hule. Kigge! Det ser da hyggeligt ud, gør det ikke det? Jeg skal bare lige have lukket ind her. Hvis jeg ikke har nok, pyt med det. Så snupper jeg bare noget fra der, hvor der burde være vinduer, fordi at der skulle jeg mene, der, så skulle jeg mere for mine der nok. 2, 1, 0. Jeg tror ikke jeg. Okay, jeg har vist nok, hvis jeg hugger det ud der her. Sådan der. Så lige her. Ja, nu skulle jeg mene, jeg har nok. Det har jeg. Super. Så nu skal jeg lige snuppe det der. Og det der. Snupper også lige det der sand. Og det her sand, hvilket er nok til at brænde et stykke kul. Sådan, det var meget mere hyggeligt. Jeg skal lige lave det værktøj her. Nej, sådan her. Jeg har ikke nok. Jeg har ikke nok til et sværd. No! Nå, pyt med det. Det kan også gå begge nu. Jeg kan sikkert finde noget her et sted. Sten. Giv mig lidt shit. Sådan her. Nu har jeg nok til et sværd. Jeg kan lige godt snuppe ind til det, fordi at... Ja. Hey, hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Er det endnu en hemmelig hule? Jeg vil se. Det er det. Uff, det begyndte musikken allerede. Nå, men lad mig lige se, hvad det her er for et sted. Ja, det her det er i hvert fald den hule, jeg skal ud for os næste episode. Hold da fast, så jeg skal spænde nu. Jeg skal lige... Det var ikke behøvet at gøre det, men jeg gør det alligevel. Okay, det ser ud til, at jeg kun laver lige svært for den her gang. Nu har jeg i hvert fald også alle værktøjer. Det er super! Ja, okay, men det er i hvert fald den her episode af det her ost her. Jeg håber, I kunne lide det. Hvis I ikke kunne, pyt med det. Men skriv en kommentar, om I vil se nogle flere af de her på min gaming-kanal. For det håber jeg da. Jeg synes, det er sjovt at spille det her. Det synes jeg. In all honesty, I think it's very, very, very cool. Okay, men ja, det var det her afsnit. Vi ses senere, boys. Hej, hej, boys.